For mange er forhærdelse. Og med labberen til rabberen, alright. Er der nogen for kram? Sådan. Hvor er det smukt. Men faktisk så passer det rigtig, rigtig godt med, at jeg er født og opvokset i Gram, og det første sted, jeg nogensinde rigtig var ude og rappe, det var i Haderslev. Jeg havde aldrig nogensinde i starten troet, at mine tekster skulle gå hen og blive pensum. Som udgangspunkt er jeg rigtig glad for, at folk gider bruge tid på det, jeg har skrevet. Jeg bruger lang tid på hver enkelt tekst, og derfor er det selvfølgelig også fedt, at andre så kan bruge lang tid på at afkode dem, og at de holder til mere end én gennemlytning. Og at man kan bruge dem til andet end bare at ryste sin røv på Crazy Daisy. Den slags musik har jeg stor respekt for. Det er en vigtig ting, at musik er kropslig, men mine ting er nu engang bare blevet tekster, hvor at man skal høre godt efter. Så jeg er glad for, at der rent faktisk er nogen, der hører godt. Skolelærer og gulvflise. Alright, René, hit me one time. Oh. Jeg får lyst til at rette rundt og sige, oh yeah, fordi jeg vil bare være skolelærer. Problemet er bare, at man søger og søger, man skal åbne så mange bøger. Hvad inspirerer mig? Jeg synes, det er meget, meget svært at sætte begrænsninger på. Jeg går altid efter den skæve vinkel, tror jeg. Selv hvis jeg beskriver et emne, som der måske findes 1000 sange om i forvejen, og 900 af dem er måske endda inden for min egen genre, jamen så skal den twistes på en måde, som de andre ikke havde luret. Og det er sådan set ligegyldigt, om det er store personlige følelser, eller om det er små betragtninger af noget ude i den virkelige verden. Der skal altid være en skæv, interessant vinkel på det, som gør, at nummeret på en eller anden måde er enestående. Hvis dit liv er røv og nøgler, så er der et smukt rum med lange blå søjler. Det er super fedt, det bliver aldrig, aldrig wax. Og vi har ikke nogen gamle PC'er, kun en helt ny Mac. Og det er sådan noget, hvor jeg bliver meget imponeret. Og det er der, hvor VUC's elever de virkelig får leveret. Så det er sådan set nogen slunden min slagsang. Til når verden den ser åndssvæv ud som folk, der går med stavgang. Sådan er det. Hvis dit liv er et hul, så start på VUC i 6510 eller 6100. Hvordan havde det selv med at gå i skole? Jeg havde det godt. Jeg synes, det var spændende at lære ting. Helt grundlæggende, så følte jeg faktisk, at min verden blev større for hver gang, at jeg lærte noget og hørte om noget nyt. Jeg havde nogle ting, som jeg havde meget nemt ved, som faldt mig naturligt. Det var selvfølgelig det her med sprog og danstimerne og skrive stil osv. Det var en ren leg for mig. De andre ting havde jeg ikke sådan specielt nemt ved, men jeg synes, uden at jeg tror, at jeg redigerer for meget, som man jo altid gør med minder, at jeg rent faktisk rigtig godt kunne lide at modtage viden om ting simpelthen. Og når man er barn, jamen så ved man ikke, hvor lidt man egentlig ved. Der føler man lige så stille, at man lærer hele verden at kende som sin egen baglomme. Og det finder man så ud af, jo ældre man bliver, at man er i virkeligheden dybt uvidende om alt. Men ja, det kunne jeg sgu godt meget godt lide. Haderslev, der var vist mere end én glad elev. Og undskyld, hvis jeg førte mig frem, men jeg elsker jer alle sammen, også jer fra Kram. Tak for det.